Ja, men vi starter i dag med et lille program, der sådan især kommer ind og arbejder med de her vintermedianbaner, som er jo blære og nyere. De løber på forsiden, bagsiden og indersiden af benene. Så vi kommer lidt rundt. Vi starter liggende på maven. Du kan for eksempel lægge hænderne under panden. Bare lad der komme lidt afstand mellem benene. Sådan lige få dig lagt, så du ligger rigtig godt. Og så begynder at trække vejret dybt. Og mærk den her bredde, du får hen over ryggen ved indånding. Og hvordan du tømmer dig for luft efterfølgende. Så masser bredde ned over ryg, lænd. Og giv slip på musklerne på udåndingen. Tjek også lige, at dine ben og fødder er afspændte, ballerne er bløde. Og hvis tankerne flyver, jamen så prøv at kontakte din vejrtrækning. Nu er der lige noget musik, vi kan lytte til i tiden, men prøv at forbinde dig med din vejrtrækning. Eller man kan jo sætte lidt musik på derhjemme, hvis det er rart. Ellers så kommer vi op og arbejder først med vores lænd, så vi skal op i den her sphinx. Vi letter lige over kroppen, sætter underarmen i gulvet, spred gerne fingrene lidt. Og så handler det om at få strakt forsiden, så vi skal skyde brystkassen op, frem. Så vi strækker forsiden, og vi klemmer lidt sammen hernede ved lænden. Og samtidig med, at vi ligger her, så tager vi lige højre ben og lægger ud. Så vi har lårbenet, det er sådan vandret, underbenet lodret. Ligger nærmest sådan 90 graders vinkel. Stadigvæk har vi brystet godt frem. Og arbejder ind i det her lændesvej. Samtidig med, at vi lige åbner hoften lidt. Og også her prøver at give slip i ballerne og lår. Vi lader benet komme ned igen og tager det andet ben op. Låret til vandret, underbenet til lodret, så vi har den her vinkel. Og lige tjekker, at vi stadigvæk har skudt brystkassen godt frem og op. Og at vi slapper af i baller og lår. Vi lægger benet ned på plads igen, og enten lige bliver her det sidste minut, eller måske lader hænderne glide lidt længere ud til hjørnerne af måtten, og så kommer op. Du kan lige justere med hænderne, hvor de skal være, for at du kommer op. Her også sender vi brystkassen frem, skuldrene væk fra ørerne, og prøv at slappe af i ballerne, lårene. Hvis det går for meget i lænden, så sug navlen lidt ind, eller kom ned igen i den lave.
Og kom ned igen. Sæt hænderne i gulvet og pres dig op, så vi skal op på alle fire og videre ned i barnets stilling. Enten skil knæene lidt fra hinanden, eller tag den samlet. Det er lige op, hvad du bedst kan lide. Men ellers sæt dig ned på hælene. Panden i gulvet eller på en blok. Og tag armene ned langs kroppen. Og hvis man samler benene, så får man nok det bedste modstræk hen over lænden. Hvis det ikke er behageligt, så bare lave lidt spredning. Og lige træk vejret dybt her, så du får vejrtrækningen helt ned langs rygsøjlen, helt ned i lænden. Udvider dig på indånding og giver slip på musklerne på udåndingen. Vi skal lige have lænden til at slappe af, efter vi har mast den godt sammen. Og herfra skal vi ind i en forbøjning. Så lige kom op og sidde, og kom få benene frem for andre. Måske have din pølle i nærheden. Vi skal ud i en bredsidende. Så få godt med bredde på her. Så kom godt op på sædeknuderne. Lige sådan skub dig op på sædeknuderne. Lige ryg. Og måske vil du have pøllen til at hvile hovedet på. Det kommer lidt an på, hvor langt du er ned, men i hvert fald på en indånding tager vi lige at lave lang ryg, lang nakke, og på udåndingen fald frem her i hoftebøjeren. Måske sætter du panden på pøllen. Det kan også være, at du vil længere ned. Men hele tiden, når vi laver yin og sidder her de her par minutter, så lad være med at gå til 100%. Så bare du kan mærke en spænding herinde på indersiden af benene, så er det faktisk rigtig fint. Find dig til rette, og så lad tiden gå. Og prøv at mærke ind i kroppen, vær nysgerrig, frem for at begynde at tænke på alt muligt andet. Så lige bevare det her nærvær. Hvis du kan mærke, at kroppen giver sig, jamen så går du bare lidt dybere i stillingen. Gode dybe vejrtrækninger, ny energi ind. Du mærker, at det her stræk på indersiden af benene stadig er der, ellers kom lidt dybere. Så de kommer ud igen. Pøllen lidt væk og få benene samlet. Vi tager lige og sætter hænderne bag ved os, fingrene peger væk. Og så lige have det her modstræk sammen med skulderbladene. Og forestil dig, at du sidder på stranden, solen bager ned på dig. Skyd brystkassen frem og lige få samlet skuldrene. Lige et modstræk. Og
nogle dybe vejrtrækninger igen her, hvor vi har masser af bredde hen over brystkassen. Masser af plads til vores åndedræt. Så sætter vi os lige op her igen på sædeknuderne. Vi skal have endnu en foroverbøjning, så benene må godt være næsten samlet. Og så på indånding få masser af længde på ryggen, tag armen op over hovedet. Og på udånding bøj igen fra hoftebøjeren, så længe du kan, og ellers så kommer hænderne i. Og så vælg, om du vil have den her stilling, hvor du sidder med åben brystkasse, så det er meget bagsiden af benene, du strækker. Og hvis du vil have hele bagsiden med, jamen så tillad ryggen at krumme og kom ned. Så find ind igen, hvor du kan mærke det her stræk, men uden måske at gå lige til 100%. Igen dybe vejrtrækninger, indtil du finder dig til rette. Og så selvfølgelig skal du ikke bare være statisk i 2 minutter. Du må jo mægtig gerne gå dybere. Og tjek lige, at du slapper af i dine ben. Vi skal så vidt muligt, når vi har fundet vores fokuspunkt, prøve at slappe af i stillingerne. Stadig have fokus på, hvad er det, vi arbejder med her i bagsiden, men giv så meget slip på musklerne, så vi kan komme langt ind og smidiggøre bagsiden her. Vi løsner stille og roligt og kommer ned og lægger på ryggen. Vi skal ind i butterfly. Så lad fodsålerne finde sammen. Lad knæene vælte ud til siden. Og prøv at give slip i hofterne. Lad benene være tunge. Knæene søger mod gulvet. Armene godt ned langs siden. Håndfladerne mod loftet. Måske rulle skuldrene lidt ind under dig, hvis det er mest behageligt. Og når du har fundet ind her, jamen så handler det igen om at give slip. Så tyngden egentlig gør, at vi bare kommer dybere og dybere her i butterfly. Lad højre ben strække sig ud langs gulvet og tag dit venstre knæ op til brystet. Hold godt fast i venstre knæ. Og så er fokus på at få lænden godt ned i gulvet og få hofterne godt ned i gulvet.
Og samtidig hold godt fast i det her bøjet ben, så du får lidt massage ned i maven, ned til tarmene. Når du har dybe vejrtrækninger og holder benet godt ind til kroppen. Vi går videre ind i universalstrækket. Så tag højre hånd og pres venstre knæ i gulvet. Og så tag den venstre arm og kør om bag dig. Så du får et stræk her på forsiden af skulderen hen over brystet. Med næsen pege om bag ryggen, om til den bagerste arm. Og find ind i det her universalstræk. Når du har fundet ind, så igen prøv at give slip på dine muskler. Ha' fokus omkring rygsøjlen, helt ned fra halebenet. Bare vandre stille og roligt op langs rygsøjlen. Hver eneste hvirvel, fornem hvor er det du tvister. Hele vejen op mellem skulderbladene op til nakken. Trill om på ryggen igen. Lige stræk benet ud. Og så skal vi gøre det modsatte af før. Så nu skal vi have vores højre ben bøjet. Hold godt omkring det. Pres din lænd og din hofte godt i gulvet. Og så tager du nogle dybe vejrtrækninger. Vi går videre ind i universaltvistet, så tag hånden på knæet og kør om og ligge på din venstre side. Og den anden hånd, den kører om bag dig. Og find igen det her stræk, der er rigtig godt herhen på forsiden af skulderen hen over brystkassen. Lad næsen pege bagud. Tag igen de her dybe vejrtrækninger, i hvert fald lige her i starten, så du på udåndingen virkelig kan give slip i dine muskler, i hele kroppen. Og prøv igen at vende din opmærksomhed ind til rygsøjlen. Start igen nede ved halebenet. Og gå op langs hvirvlerne. Hvis du kan, så registrer, hvor er det egentlig, du svister.
Vi ruller om på ryggen igen. Lige tag knæene op til brystkassen. Måske lige løft hovedet, så panden kommer ind mod knæene. Lige rul dig sammen til en lille bold. Og læg bare hovedet ned igen. Rul lidt hen over rygsøjlen. Og så når du ligger stille, så prøv at tage benene lige op mod loftet, armene lige op mod loftet, så du ligger nærmest her som sådan en bille, der er kommet til at ligge på ryggen. Og prøv at se, om du kan finde det sted, hvor armene egentlig bare står af sig selv, og benene står af sig selv, ned i hofteskålen og ned i ledet herop ved overarmen, skulderledet. Og egentlig bare ligge her, nærmest uden at yde noget for det. Armene og benene holder sig selv. Så bøj bare arme og ben og rul om på siden. Vi skal op i alle fire. Og vi skal ind og have lidt for ballen, så vi skal ind i den her swan. Eller dune, er der også nogen, der kalder den. Den sleeping, den sovende dune. Så vi starter lige her på alle fire. Og så starter vi med at tage venstre knæ op bag venstre håndled. Og måske tage underbenet lidt op mod vandret, men det kommer fuldstændig an på, hvordan man har det i knæet. Hvis det ikke går, så bare lad benet være fuldstændig lodret eller pege nedad langs måttens side. Men find et sted, hvor det ikke går ondt i knæet i hvert fald. Og så lad højre ben glide tilbage. Vi starter lige med den her oprejste due, eller svane, det hvad nu man kan, så hænderne i siden. Og så sug op, som om alt bare bliver suget op. Her er du rigtig spændt og aktiv muskler, aktiv core. Og så begynder du at lægge dig ned til den her sovende fugl. Hæn armene i gulvet. Mærk efter, hvor langt du kan komme ned. Måske kan du få hovedet helt ned på gulvet eller hen. Her hænderne under panden. Og så er det, vi skal finde det sted hernede i den venstre balle, hvor vi kan få et stræk. Nogle gange skal man lige rulle lidt fra side til side, og lige være her lidt, inden man kan rigtig mærke det. Men vi er altså ude efter et stræk i ballen og på ydersiden af balle, og måske også lår. Og når du har fundet et sted, jamen så bliv der. Og vær i strækket. Og hvis det begynder at bide lidt, så det kan vi godt tåle ned omkring ballen. Så måske lige sende noget ny energi derned. Nogle dybe ind- og udåndinger. Og det er klart, hvis det begynder at gøre ondt i knæet, så skal du selvfølgelig reagere på det. Men ellers må det gerne spænde og strække og nive lidt ned i ballen. Hvis det slet ikke går for knæet, så læg dig om på ryggen og tag den der ballestræk, som vi har lavet mange gange også.
begynder vi langsommere at komme ud af stillingen, så kom først op på armene, og så få benet tilbage her på alle fire. Ja. Godt. Vi tager højre knæ op bag højre håndled, og igen kan man køre underbenet lidt op mod lodret, det er ikke nødvendigt. Glid tilbage på venstre ben. Og så starter vi igen med den her oprejste stilling. Så tag hænderne op i hoften. Sug op og vær super aktiv. Og så kom ned stille og roligt og find den liggende position. Find hvor dybt du skal. Mærk efter i dit både knæ. Og måske rulle lidt frem og tilbage for at finde det her sted, hvor du kan mærke, at her er noget at komme efter. Når du finder et godt sted, så bliv der. Giv slip omkring hofterne, ballerne, lårene. Godt, vi kommer ud af stillingen igen. Vi starter med at komme op på alle fire, og herefter lige ned i barnet. Vi skal lige have et stræk hen over lænden. Gerne med samlede knæ den her gang, hvis det kan lade sig gøre, og ellers spreder det bare lidt. Tag panden i gulvet, eller på en blok, eller hvad der du kan have bedst, og så tag armene ned langs kroppen. Og her lad skuldrene bare søge ned mod gulvet. De må gerne være tunge. Og så har du fokus på at få lænden til at give slip. Herfra kommer vi op og sidder på vores underben. Der er mange punkter, der kan stimulere sig på underbenene, og det gør vi ikke så tit, fordi vi har jo ikke så meget for vane at sidde på gulvet her i Danmark. Men prøv at få hælene til sådan at pege opad, så det kan være, at de lige skal skubbe sig ind. Min, de smutter i hvert fald lidt ud til siden. Og så prøv at sidde her på underbenene og samtidig også få strakt brysten, få strakt anklen bagud. Og det kan være, det er fint bare at sidde her og lukke øjnene og mærke ned. Det kan også være, du kan klare lidt mere, så sæt hænderne bag dig. Og måske lige løfte knæene. Du får en meget kraftig stræk hen over anklen nu.
og det er faktisk en super stilling, hvis man har tendens til at få sådan lidt væske ned i benene. Så man kan godt lige sidde og gynge her lidt, så knæene kommer op og kommer ned. Og du kan garanteret mærke den i din fodled. Godt. Så sæt hænderne lidt foran dig ned i gulvet. Og vi skal op og have den her broken toes, så alle 10 tæer peger frem. Hjælp dem, hvis ikke de gør det af sig selv. Der kan være lidt med stor lille tåen en gang imellem. Så hjælper du den bare. Og så prøv at komme op og lægge mere og mere vægt hen på, ned på ballerne, ned på hælene. Og du bestemmer selv, du mærker selv, hvor meget du lige skal have i dag. Og det vi gør her, det er, at vi strækker vores seje bindevæv under fødderne. Vi får simpelthen smurt vores bindevæv. Vi får selvfølgelig også arbejdet med muskler og sener og led og det hele. Simpelthen får noget omløb ned til vores fødder. Og noget varme. Og den må godt være intens, men selvfølgelig er der en grænse, og så læner du dig bare lige lidt frem. Bliver frem, måske bare lige holder en pause lidt frem, og lige giver den en tur mere. Det kan være, at du kan få tankerne lidt væk fra tæerne, ligesom at mærk mere ind i din krop, mærk dit åndedræt. Hvis man laver den her hver dag, så tror jeg det. Så er der ikke noget med at fryse fødderne resten af vinteren. Det giver altså varmen. Så er vi der næsten godt klaret. 2 minutter. Lige sæt tæerne fri. Måske bank dem lidt ned i gulvet. Ja. Godt. Herfra så står vi lige til at gå ned i den her hundevalp, eller melting heart, som den også hedder. Vi skal have enden lidt bag knæene, så vi har lidt sådan en strut rumpe. Så lader vi hænderne glide frem, så vi får panden måske i gulvet. Måske svæver det lidt. Og så ellers bare tænk på, at det er din brystkasse, der skal smelte ned i gulvet. Så vi får et stræk hen over skuldrene, samtidig med, at vi smelter ned i gulvet, især med brystkassen. Og tag nogle gode vejrtrækninger her også, så du kan give slip og komme dybere, dybere ned. Så vi åbner rigtig godt op i skulderregionen. Godt, kom bare op igen. Og vi skal have fat på pøllen. Vi skal faktisk have åbnet endnu mere over til vores brystkasse. Så læg pøllen sådan på langs her på måtten. Vi skal ned og ligge og have strækket vores forside godt ud. Så få pøllen sådan helt op til ballerne. Og så stille og roligt læg dig ned. Hvis du ved, at det her det er for dybt, så tager du selvfølgelig noget under hovedet. En pude eller en blok, eller hvad du har. Men ellers kom ned og ligge.
Og du har pøllen helt ned i din lænd, helt ned til dine baller. Rul skuldrene lidt rundt. Og så ellers få dem så langt ned mod gulvet som muligt. Læg armene lidt ud til siden, håndfladerne op mod loftet. Og find dig godt til rette her. Der er en kæmpe fordel ved at ligge på pøllen, at vi kan faktisk få skuldrene endnu længere ned, end hvis vi nu lå på gulvet. Så åbne godt op for brystkassen. Og træk vejret godt ind, og på udåndingen giv slip i musklerne hele vejen gennem kroppen. Og den her stilling, det er selvfølgelig åbent lyst, at det er super godt for skuldrene, og vi får den her, det her modstræk til, når vi sidder med noget foran os, mobilen eller computeren, strikketøjet, hvad det kan være, for det her gode modstræk. Men faktisk er den også super god for fordøjelsen, fordi vi åbner ned langs forsiden, og nærmest får strakt vores tarme, masser af plads derind til, og et godt stræk. Og hele tiden igen lukker lige på fokus på, at du begynder at stramme, spænde op nogle steder. Så prøv at give slip. Det kan være det i lårene, det kan være det i ballerne, det kan være det i skuldrene. De skal bare være tunge og søge ned mod gulvet. Så lige tjek og give slip, hvis der er noget, der strammer. Vi sætter lige den ene fod i gulvet, så vi lige kan komme lidt op på siden og få den her pølle væk. Og så skal vi egentlig ned i shavasana. Eller måske ikke pøllen væk. Det kan være, at du har den under knæene. Hvis du synes, det er behageligt, så tag den ind under knæene. Og kom ned og ligge igen på ryggen. Måske rulle skuldrene lidt ind under dig, så du har fornemmelsen af, at du samler skulderbladene let. Uden det sådan bliver anstrengt. Bare ganske lidt. Man måske lige løft enden en gang og få presset lænden godt ned i gulvet, inden du lader benene ligge hen over pøllen og slappe af. Armene ned langs siden af kroppen, håndfladerne op mod gulvet. Og så lige tænk på at forlænge rygsøjlen og forlænge nakken. Det kan du gøre ved lige at tage hagen lidt mod brystkassen. Og så prøv lige at mærke din krop helt ned fra tæerne, ud til fingrene, op til toppen af hovedet.
hvordan den lige har det nu efter vores lille yoga-time her. Mærk ned i fødderne, at de er afspændte. Fodledet. Slap af i benene. Omkring knæledet. Lårene. Og mærk, at ballerne er bløde, og at der er masser af bredde hen over lænden. Gå op langs rygsøjlen. Og fornem, at du kan slippe alle de små muskler. Giv også slip op imellem skulderbladene. Også selvom du måske ligger op på skuldrene, så alligevel får den her blødhed ind imellem skulderbladene. Tjek også, at din mave er blød. At der er masser af plads hen over brystkassen. Skuldrene er tunge, og det får os armene og hænderne og fingrene til at slappe af. Slap af i nakken. Fornem tyngden af dit hoved ned mod gulvet. Og mærk, at panden er glat. At du slapper af omkring øjnene. Kinderne er bløde. Og giv slip i kæbemusklen. Måske skiller læberne sig lidt fra hinanden. Og tungen ligger bred og blød i munden. Og så mærk fra top til tå. Tag en god dyb indånding. Og måske, hvis det er muligt, give endnu mere slip på udåndingen. Og bliv endelig liggende her i shavasana og slap af, så længe du har lyst til det. Herfra siger jeg tusind tak, fordi du var med, og namaste.